Her kommer søvnhyret! Nu skal du give det søvnhyret, sikkert! Søvnhyret er sulten! Kom, nu dræber vi søvnhyret! Au! Nej! Maj, stille og roligt, ikke? Vi må dræbe uhyret forsigtigt. Au! Onkel Dan! Hvad? Jeg må også være med. Søvnhyret har brug for en pause. Karl og Marvel tager os med ud på en udflugt. Hold op, hvor jeg glæder mig. Det bliver fantastisk. Kom så, venner. Søvnhyret, kom. Det her er I ikke nogen glip af. Nej. Hvor jeg var spændt. Jeg glæder mig til at Gugu! se. Stop! Hvad er der galt, min lille ven? Det er Conny. Han... Vil du gerne med på turen? Jamen, så kom afsted. Nej, stop! Dem, der kommer Gugu! sidst af øjnene. Stop! Overgiv dig, dumme søvnhyret! Så mig imod. Hey, slå mig. Hvor skal du hen, far? Det er Delvons tur til at være søvnhyret nu. Ja, det er jeg frisk på. Nu er det din tur! Nej, stille og roligt. Det leger jeg på ting. Stop! Gugu! Han kører ud til sit Ja, hus, men og så serverer han jer på mennesker med appelsiner. Hey, hvad sker der her? Far! Det er Conny! Han er tilbage! Con og mig giver enderne der til Conny, så han kan stege dem. Hvad er det dog, du siger? Dax, løb tilbage til mor. Jeg klarer det her. Nej! Jeg kan hjælpe! Løb tilbage til mor nu! Gugu, I må ikke sige ind i lastbilen. Hør her, jeg forstår det her er nyt for jer. Det er lidt sært. Lidt mystisk, men... Hvad du med? Det er en fælde! Venner! Hop på lastbilen, med mindre I vil steges! Steges? Hvad betyder det? Kom nu, skynd jer! I må væk, inden han kommer tilbage! Slip! Men Karl og Martin er vores ledere. De giver os alle sammen, løb! Nu! Kokken! Hvad? Vi må afsted! Okay, nu! Løb! Okay, afgang! Afsted! Løb! Så lægger vi venner! Ja, op på ryggen! Ja. Stay down!